Hej, jeg hedder Iben, og jeg er vejleder her på Aarhus Universitet. Jeg vil gerne dele 5 gode råd til, hvordan at du tager et godt tilvalgsvalg. 1. Overvej, hvorfor at du ser ind på tilvalget. Vil du gerne ind på en bestemt kandidatuddannelse? Er det ud fra et interesse- eller karriereperspektiv? Alle grunde er lige gode. 2. Hvis du gerne vil blive gymnasielærer, så skal du være sikker på, at tilvalget gør sådan, at du kan blive det. 3. Hvordan er fagene på dit hovedfag i forhold til fagene på dit tilvalg? Det er en god idé at være helt sikker på, at du udvider din faglighed og ikke bare kommer til at repetere den. 4. Undersøg tilvalget grundigt. Hvordan er det metodiske, og hvordan ligger eksamenerne? Og hvad betyder det for din bachelorskrivning? 5. Snak med andre studerende, der har haft det tilvalg, som du overvejer at søge. Det er altid en god idé at høre om andres erfaringer og oplevelser. Rigtig god fornøjelse med dit tilvalg.